Mikkel, du kom jo med i sidste øjeblik på den her tur, og, du har også fanget en masse laks og alt sådan noget. Men det er slet ikke det, vi spørger dig om, fordi Stør, det er jo simpelthen blevet synonym med dit navn. Altså, du var på en første større tur. Ja. Hvor mange større var lige fanget på den båd? 25 på 8 timer. Ja. Hvor mange af dem tog du? 11, tror jeg. Altså, det er jo rekord, ja, der blev taget på den. Ja. Ja. Og så skal du ud og sige, at jeg vil sgu have en større tur mere. Så tager du ud med Karsten en enkelt dag og tænker, nu skal vi slå rekorden. Jeg sætter en flaske på spil. Og hvad er det så lige, der sker ude på den båd? Så fanger jeg en større på 10,10 fod. Og det var så, og den har aldrig været fanget før. Så det var noget at opleve. Ja, hvor gammel er sådan en? Den var 130-140 år. Ja. Kunne du selv tage den ind? Nej, jeg fik hjælp af Karsten og så overstod. Ja. Det var ellers har jeg aldrig fået den med. Lidt dramatisk var det egentlig. Ja. Ja. Hvad vejer sådan en fisk på 10,10 fod? Den vejer 400 kilo, siger jeg. Ja. Ja. Det var godt, jeg tog en større tur med. Det blev jeg bidt af. Ja. Altså, du er meget beskeden, ikke også? Jo. Du har simpelthen slået rekord. Ikke også? Er ikke fanget større, ikke også? Ja. Det er noget af det vildeste, ikke også? Den er så monsterstor og smuk, ja, den fisk. Ja, det var vildt. Ja, så vores guide Lange, han er simpelthen, what is happening with your days? It's crazy. Ja, ja. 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 Det var fedt. Den største fisk i 16 år. Ja. Ikke at være taget. Det er sgu da noget at have. Det må man sige. Du kan godt, ja, du kan godt være fuld af begejstring. Det er jeg også. Ja. Ja. Du blev lidt bitter det svar der. Jeg blev meget bitter. Ja. Det var også der, hvor jeg valgte at tage en tur med. Ja. Ja. Så du vil både lave noget kombination af større, meget større, og så laksefiskeri herovre? Ja. Ja. Det vil jeg primært gå efter nu. Ja. Ja. Det blev meget bitter større. Ja. Ja. Det er også en fantastisk fisk at se på, ja, også når den kommer ind. Den er bare flot. Det er den. Ja. Ja. Jamen, tillykke med at slå rekorder herovre. Jo, mange tak. Jeg håber, du kommer og slår dem igen. Det gør jeg i hvert fald. Ja, godt. Til vi ses. Ja, hej. Ja, hej. Han stod. Han er. Ej, for helvede, alle de bobler. Du rykker sig ikke. Nej. Fuck. Læg den ind. Ja, der er hvil, hvil. Den er stor. Filmer du? Ja. Ring den gør. Det var. Fanden! Ja! Kom her! Der er en rum. Rune. Det er den tunge, jeg har holdt i mit liv. Ja, sagde du også sidst. Maybe a big fish? Yeah, it's either very big or snag. We'll see. Den står bare og leger med os. Prøv med. Kan du rulle? Reel down. Ja. Den vil. Have you tried it? Have you tried it?